her det er en guide til, hvordan man kan finde område A og område B under sin GZ-kurve, så man kan finde ud af, om skibet det overholder IMO's vejrkriterier. Så det første, vi skal gøre, det er selvfølgelig at have nogle GZ-værdier, så vi går herop, trykker vis, regnark. Den valg, som vi har herovre, så kan man lige rykke den derop, sådan der. Så har jeg så på forhånd kopieret mine værdier, så jeg sætter dem ind her. Så her har vi selvfølgelig vores krængningsvinkler hele vejen hen her, og så har vi vores GZ-værdier, som man har regnet ud enten ved brug af MS-værdier eller KN-værdier. Cool. Så markerer vi alle dem her. Sådan der. Og så trykker man på denne her pil lille her. Så trykker man regressionsanalyse og analyser. Så gør vi lige den her lidt større. Og så skal vi også finde den, der hedder polynomial, og finde det tal hernede, som går igennem alle punkterne. Og det er sådan cirka der. Så højre klikker man, så trykker man kopier til tegneblok, så kommer den herover. Så kan vi lige gøre sådan her, og vi kan faktisk lukke dem her. Det kan jeg egentlig få lov til herovre. Nå. Godt. Det ser lidt cramped ud det her. Så vi kan lige gøre det, at vi kan trykke på den her pil her. Så kan vi trykke flyt tegnefladen, og så holde over x-aksen. Og så kan man lige gøre sådan her. Whoopsie. Mega lækkert. Og så skal man lige huske at trykke tilbage herover, fordi ellers så kan den godt drille lidt. Godt. Vi har så vores GZ-kurve her. Og den her behøver vi jo ikke og det samme herover, så vi vil gerne lige have gjort det lidt lækkert, så vi skriver funktion, og så skal vi have den der, og det er altså vores g af x, og så er det, vil vi gerne have den fra, lad os bare sige minus 50 til 50. Bum. Godt, så kan vi altså flytte den gamle, vi lavede, og vi kan også flytte de der punkter, fordi de er ikke så pæne. Alright, så langt så godt. Så skal vi bruge de tal, som vi har herover. Vi skal bruge, og det er selvfølgelig noget, man har regnet ud på forhånd, så hvis ikke du har regnet det ud allerede, så skal du lige finde de tal frem, der står her. Så skal vi sætte vores LW1, som er vores lever wind 1 ind. Det gør vi ved at sige y er lig med 0.051. Enter. Godt. Den kommer til at hedde H. Det har vi ikke lyst til. Så vi omdøber den lige, og så skriver vi LW1. Så har vi styr på den. Og det gør vi også for LW2. Præcis det samme. Y er lige med 0.0765. Enter. Og den omdøber vi også lige. Så den kommer til at hedde LW2. OK. Godt. Det er altså de her to punkter, vi er interesseret i. Her og her. Det her, det er vores theta 0. Lige der. Så det vil vi gerne have et præcis punkt sat op der. Så vi trykker herop på punkt. Så trykker vi på skæringsværktøj. Og så trykker vi på vores GZ og LW1. Så kommer punkt B. Der kommer også nogle andre punkter, fordi den skærer flere steder. Men det er punkt B, vi er interesseret i. Som er vores theta 0 igen. Super. Det samme gør vi heroppe, så vi trykker på GZ og på LW2. Fordi det der, det skal vi også bruge. Fordi det er det, der kommer til at afgrænse område B, som går hertil og herop, og så et sted herover. Godt. Så trykker man lige herop igen, fordi ellers så kommer vi til at lave punkter alle mulige steder. Så er vi faktisk klar til næsten at sætte vores område A ind hernede først. Vi har nemlig punkt B her, som er vores theta 0. Det kan man også omdøbe den til, hvis man har lyst til det. Det skal vi trække fra vores theta 1
som vi har regnet ud, eller jeg har regnet ud til 18,977. Så vores theta 0, så trykker man lige her. Det var B. Okay, så det er sådan cirka her. 2,37. Så vi trækker 2,37 fra. Og med lidt hurtig hovedregning, så giver det 16,607. Og det har jeg selvfølgelig ikke regnet ud i hovedet, det har jeg regnet ud på lomregner. Men super. Så er vi klar til at lave integralregning. Så vi skriver hernede integral. Og vi er interesseret i den her mellem. Godt. Det første vi skal skrive, det er så fx. Fordi det kommer an på, hvad den lige hedder heroppe. Det er jo den her. Så det er fx, der er det første. Nogle gange kan det godt være gx, den hedder. Så skal man lige være opmærksom på. Så trykker vi tab. Og så vil vi gerne have, at det går op til LW2. Så vi skriver LW2. Og man kan se, at den bliver blå, så det er noget, der ligesom... Det er rigtigt, det jeg skriver. Den er grå, så kan den ikke forstå, hvad det er. Så vi skriver sådan der. Og det er jo selvfølgelig kun, hvis du har omdøbt det. Hvis det hedder A eller B eller andet, så skal du skrive A eller B. Godt. Tab. Og så skal vi så skrive vores værdi, som vi fik herover 16,607. Så vi skriver faktisk minus 16,607. Tab. Til det her punkt, som var 3,56. Okay, 3,56. Enter. Cool. Så har vi område A. Den her kan vi flytte herover, så ser det pænere ud. So far, so good. Så gør vi præcis det samme med område B. Så skriver vi integral. Mellem. Vi skriver g af x. Det er stadig LW2, vi bruger som linje hernede. Så vi skriver LW2. Stort L, stort W. Og vores startpunkt, det kommer så til at være igen det, som var vores slutpunkt før. Så det er 3,56. Det skal være 3,56. Vores slutværdi er så det man kan kalde theta f, som er vores krængningsvinkel, eller det der hedder, det hedder theta-flotting. Så det er der, hvor at, hvis man krænger skibet hos den side, så vil der være kontinuerligt vandindtrængen på skibet, så det er altså noget, man ikke har lyst til. Men det er en krængningsvinkel, man får opgivet, eller så er det maks 50 grader. Det kan også hedde theta c. Ja. Og det theta c, det er bare det sted, hvor GZ-kurven skærer x-aksen, så det er herude. Anyway, vi har fået opgivet det her i den her opgave til 43 grader. Så det er det, vi skal putte her nu. 43 grader. Enter. Så nu har vi vores område A hernede, og vi har vores område B heroppe. Og vi ved, at område B skal være større end eller lige med område A. Det er i hvert fald IMO's kriterier. Så hvis det ikke er tilfældet, så skal man ikke sejle med sit skib nogle steder. Så vi kan altså konkludere, at skibet overholder de kriterier. Derudover så skal det så også overholde det andet kriterie, det er, at theta 0, det skal forekomme ved maks 16 grader. Så det vil sige, det her punkt her, det skal maks forekomme herude. Og det kan vi jo se, det kommer allerede der, så det er all good. Man kan også sige det som, at det må ikke forekomme efter 80% af den krængningsvinkel, hvor dækskanten er under vand. Men ja, det ved jeg ikke, hvor det er. Så den overholder begge kriterier.